sie keiner gelassen, Mann! Oh no. Come in, come in. Hello. Hello. Do you speak Danish? No, no, no. Mexican? No, no, no. Jeg har en pakke til dig. Oh, okay. Du skal lige gå under. Jeg har bestilt. Ej, hvor er det godt. Det skal op på væggen. Stem på mig, Arne Trump. Jeg lægger lige mit overskæg. Afskaff julen! Yes! Find mig på Facebook! Yes! Hvor er det her? Nå. Jeg må hellere gå ud og købe ind. Så tager du pakken. Ja. Skal vi lukke? Ja. Okay. Ej, det er altså simpelthen for meget. Altså jeg mener, hvad kan vi gøre? Altså jeg ved ikke, hvad vi kan gøre. Men hvad er der galt med ham, manden? Det ved jeg ikke. Altså det kan være, han ikke kunne slikke eller noget lille eller sådan lidt. Jeg ved ikke, der er bare nogle mennesker, der ikke kan lide. Hvem kan ikke lide slikke? Det er mærkeligt. Men hvad skal vi gøre her nu? Jeg ved slet ikke, hvad vi skal gøre. Nej. Vil du ikke være, at vi bare skulle sende en slags julemand og høre, hvad vi skal gøre? Ja, lad os gøre det. Okay. Så det, men kan du ikke sige det i den her? Jo, det kan jeg da godt. Så er det dig nu. Okay. Nu. Hej julemand. Vi ved slet ikke, hvad vi skal gøre. Hjælp os nu!
Peter! Der var indbrud! Vi er nødt til at ringe til politiet. Godt, min mobil er stadig her. Let's go see.